til at gå tilbage. Her til at gå tilbage. Min nyse her i dag er, at John er kendt spiller. Og hvad spiller vi kendt? Vi spiller Let's Play Survival. Ja, selvfølgelig. Og hvis I undrer over, hvorfor min pickaxe lige er blevet sådan, har fået lidt mere power, så er det fordi, det skete et lille uheld med, at jeg kom til at stå AFK. Og så, ja, har jeg efterhånden spillet så meget kreativ her på det seneste, at den blev til. Og jeg var nødt til at lige lave en ny, fordi ja. Jeg har lige lavet en ny en af dem, så her der kan I se, det som er blevet stallen. Som ja, den skulle nok have været her, men som jeg så fik at vide bagefter. Det ligner ikke en stald, Mads, det ligner en kirke. Ikke også, Kenneth? Så jeg lavede en ny ting, og tro mig, det tog lang tid at skaffe alt det træ. Og den er heller ikke helt færdig nu, men som I kan se, vi har fået nogle dyr herinde. Kyllinger, køer, får. Men hvad der er endnu mere interessant, det er, hvad Kenneth har fundet. Ikke også, Kenneth? Jeg fandt en wheel age, da jeg prøvede at finde hjem. Ja. Og han har også fundet et æsel. Oh, hvad? Det, mit æsel! Hvordan har du fået så meget hegn? Nå, jeg lavede det. Mm. Jeg havde en masse træ på mig efter det, vi lavede med den der store... Var det dig, der havde træet? Løb, æsel, løb! Nå, jeg vil raid religion. Raid! Jeg kommer med. De har kartofler og gulerødder og det hele. Og heste. Jeg tager en hest. Æsel, du bliver der. Hvor bliver den af? Nå. En emerald, tre brød, kan de godt lide at trade alle sammen næsten. Hey, har vi noget med silk touch nu? Nej. Vi kan hurtigt skaffe det, for ja. Yeah. Hvor er det henne? Hvor er deres kiste henne? Ja, der er ikke nogen blacksmith, Kenneth. Hvad er det for en village, du har fundet? Det ved jeg ikke. Du har fundet en village uden en blacksmith. Da, da, da. Det er tyst alligevel. Ah, jeg hader regn. Nå. Men vil du rate den? Det gør du. Vil du ikke tage farmen med det? Det plejer du godt at kunne lide. Der går svampe herinde i husene, bare så ved det. Og bogreolerne tror jeg også er taget. Jeg tager alle bøgerne. Nej, Hestli, du får ikke lov. Nej, Æsli. Æsli. Der var den. Æsli, du må ikke gå. Skal vi ikke have æsler med hjem? Jeg tænkte på, at du ved sådan et lille mini-sted her. Altså, det er en village, så... Village. By. Hvorfor må jeg ikke se... jeg skal se home. Nå, hvad synes du egentlig om min Nå, nu skal jeg hjem. Hvad synes du om min stald? Det var okay. Og de her skilte har vi ikke brugt, det er bare Kenne, som har... Sat. Det er til pynt. Det er bare til pynt. Det er bare til at blive hakket. Ah, what? De der repair og heal skilte. No! Det tager 10 sekunder at sætte. Og jeg er undskyld, hvis jeg spiser. Jeg er mega sulten. Vi har lige været på sådan en tur, og vi fik ikke noget mad. Nej. Var det dag herhjemme? Nej, Æsli, du bliver derinde. Nej, Æsli! Nej! Jeg skulle tro, at Æsli havde en hjerne, altså. Du bliver der. Jeg havde sådan et stort flot sted, så ville du ikke engang være her. Jeg skal nok prøve at styre mit spiseniveau lidt, men yeah. Hak, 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 hak. Oh shit. Den her regn, ikke også? Jeg synes godt, vi må tage regn af. Det får mig til at lagge helt vildt. Eller mere end jeg plejer, hedder det. Jeg har lige fundet ud af, at mit ur, det stod på 16. Det stod på 16. Video slet engelsk. Jeg sætter den lidt længere ned, fordi at ja. Jeg tror ikke, jeg har så meget plads på min harddisk. Igen. Så lad os komme afsted. Jeg skal på jagt efter blandt nat nu. Ja. Yeah. Hvis det bliver nat nu, så kan vi lige gå op og rykke en potion først. Det har vi nemlig ikke gjort lang tid. Eller vi kunne høste vores kartoffelfarm.
Mads er bare rigtig stolt. Lige så der. Sådan der, der sådan færdig. Der er ikke noget bedre end at se en masse kartofler løbe lige i hovedet på en. Ah, damn, dum æsel, dum æsel. Nu synes jeg lige, du skulle være sød med det æsel. Jeg mistede over halvdelen i mit liv på grund af den ting. Jeg anklager dig for dyremishandling. Jeg vil lige ved at spise en kartoffel. En rå kartoffel, Kenneth. Hører du mig? En rå kartoffel. Damn, man. Hesten vil ikke ind, men der går straks en ko ind. Automatisk. I don't get it. I really don't get it. Nej, nu bliver du der, ko. Nej, ko. Nu går den ud igen. Det var vist bare nysgerrig. Damn, hvis bare jeg havde noget hvede på mig. Det kunne være helt fedt. Ja, ja. Nå jo, Ullage. Haha. Sejt. Cool. Nice. Kan du sove nu? Wow. To spiders på en gang. Ikke godt. Ikke godt. Ikke godt. Ikke godt. Dø, jeg har en økse. Sådan der. Det kunne du godt have gjort lidt før. Jeg satte det ikke til dag, jeg sov bare. Nå. No. Men alligevel, det kunne du godt have gjort lidt før. Man kan ikke sove før tid, jo. Kan man ikke det? I dag skulle vi finde... Kom så kører. Kom så kører. Kig på kig på den her dejlige hvede. Jeg ved bare ikke, gerne vil gumle på det. Hvede, yeah, that's right. Jeg har lidt længere hen. Hvis man går lidt længere hen, for jeg skulle have noget mørkt træ, så kommer der en masse heste og æsler, så det er derfor, hvor mig og Kenneth har vores æsler. Eller Kenneth har sit æsel, jeg skal snart have et. Og ja, der er sådan et rum herinde i den laden her, så den er ikke bygget færdig endnu, men det kommer folkens, bare roligt. Hvorfor kan jeg høre en zombie, mens jeg er inde i mit årets hus, kan jeg? Det plejer at have lidt forbindelse med dig. Det er sådan der. Så. Altså, så er home picnic. I så ikke lige noget her. Det er Kenneths picnic. Vi holder noget picnic her senere. Kenneth har bygget det rigtig stort og flot her. Det var faktisk sejere, sådan som det stod lille, men jeg ser ikke så nogen. Jeg kan godt høre dig, Mads. Og du er lige knust mit hjerte. Woohoo! Mission accomplished, dig. What the? Jeg har lige smadret min første båd. Og jeg har Jeg har sat den, og så kørt jeg ind i en væg med den. Genialt. Okay, men den der æsel... Jamen, jeg kommer med mit æsel lige om lidt, Mads. Okay, du får ikke så meget... Jeg skal bare... hvad er det der? Der har vi en grotte der, hva'? Den der... Er der noget lækkert nede i den her grotte, så? Det ser ikke sådan noget. Kom så, mand. Ødelæg grotten. Kenneth? Ja? Nå, okay. Der er der også de mørke træer. Det mener jeg, jeg ved ikke engang, hvor spole du skal. Hey, Mads, hvad er egentlig lige koordinaterne til vores hus? Det ved jeg ikke. Du måske skal også dreje home for at finde ud af det. Squid! Der er squid i vejen! Dit æsel. Hvis et squid ødelægger min båd, ikke? Så flækker jeg dem. Jeg leder efter hunde, Kenneth. Hunden er til dig, og hunden er til mig, og hunden er til alle. Nå, kan du fortælle dem, hvad du laver? Jeg rider på et æsel. Og jeg rider stadig på et æsel. Det var godt, jeg lavede tre både. Jeg har næsten allerede smadret tre både. Eller jeg har smadret to, hedder det. Og hvorfor rider du på et æsel, Kenneth? Det tror jeg virkelig, der er nogen, der gerne vil vide. Fordi det er sejt, coolt og enormt coolt. Fik jeg sagt coolt? Nej, jeg glemte lige at skrive set home derovre.
Vi vil da ikke lære alt det, der går til spil, vel? Jeg har sat home. Nå, men jeg vil ikke lære det gå til spil til mig, eller... Sæt. Limestone glass, yay! Kenneth, det mener om, du har heller ikke din hat på. Sådan der, nu har jeg hat på. Yay, enjoy your new hat. Jeg har fundet... Kan du give mig en? Hey, jeg hedder... I'm very busy. Ja, yeah, tak. Hvad så lidt? Kom så, Esli. Du kan godt, Esli. I'm believing in you. Jeg har fundet røde blomster. Jeg tager dem med hjem til dig, Kenneth. Kenneth, han er rød oman. Messi, jeg tror snart, jeg er der. Jeg er lige der ikke, skulle jeg helst at sige. Nej, jeg er snart hjemme. Kenneth, I'm not there. Jeg kan bare høre for. Nej. Jeg er på udforskning efter hunden. Okay. Hundeekspeditionen. Jeg render rundt i en wood. Og så æsel, den var æsel. Kom så, æsel. Overfloden. Overfloden, æsel. Tiger biome. Jeg har fundet en hest. Dam, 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 dam. Jeg hedder Bob, og jeg drikker en kaffekop. Kaffekop, kaffekop, kaffekop. Mit navn er Bob. Jeg har fundet flere æsler. Det kan du faktisk selv tage, altså. Okay, jeg synes, vi har æsler nok. Nej, jeg har et. Hvad er galt? Det er svært at komme forbi alle de dumme træer. Mm. Går du nu også den rigtige vej? Ja. Det er egentlig underligt, at man har taget roser ud af Minecraft. Og så er det vel lige ret realistisk. Det er ikke så tit, man ser roser. Bare sådan, åh, der var en rose på en mark eller sådan noget. Så vil jeg sige, jeg er der snart. Mit navn er Paul, og ved du hvad du er? Du er en... Kom nu, Kenneth. Den sang kan du godt. Jeg har fundet en til village. Nå, jeg har fandt den village, du var i lige før. Jeg har lige gået hele vejen rundt om, og så har jeg fundet den village, du var i for et øjeblik siden. Buggers! Ah, oh, damn. Ja. Alt er ok her, Mads. Det lyder godt. Du skal ikke bekymre dig om noget som helst. Det gør jeg heller ikke, bare roligt. Ikke bekymre dig om noget som helst. I'm a kæmpe Bob, and I drink off a coffee cup. Altså, jeg har fundet så mange køer og får, at man godt kan stave til det. Og hvad det der får derude lige et stykke græs. Den er græsistisk. Hey Kenny, kan du ikke give mig noget mad? Har du ikke nogen gulrødder? Jo, om lige om lidt. Der tager jeg bare selv nogle guld. Du har ikke nogen gulrødder, what? Men om det egentlig er længe siden jeg har tjekket til skeletonsformen. Og vi skal også have lavet en mobsmorner på et tidspunkt. Vi har mange ting at gøre. Og hvis vi ikke finder nogen ulve i den her episode, så finder vi nok nogen til næste gang. Jeg har fundet en gris! Lad mig slagte den! I'm a butcher. No, everything is fine. Skråstrej, kill, Kenneth, hvad? Hvad var det, jeg var gammel at lave? Du er gammel at skrive, skal også have kill mass 0505.dav.
Eller dag. Det er altid svært at spise så lydløst som overhovedet muligt. Det kræver flere års træning. Kenneth, fortæl mig din hemmelighed. Du slukker mikrofonen. Der var den. Ja, okay. Altså sådan der, som jeg lige gjorde der. Jeg tør bare ikke at slukke min mikrofon, så ender det med at rende rundt og siger, snakker hele videoen færdig. Så er det sådan, hvad Kenneth, hvorfor svarer du mig ikke? Nå. Hovedsag. Jeg har fundet en snow. Eller extreme health biome, eller hvad det er. Ja, extreme health biome. Kenneth, hvad er dine koordinater egentlig? Meget tæt på vores hus. Okay, mine er meget langt fra vores hus. Så tænker du, at du finder en hund? Ja, det skal jeg nok. Eller når jeg finder to, burde det vel egentlig ud. Lille lagspark der, undskyld for det. Jeg har fundet en ø, og på den her ø, der har jeg fundet noget sne. Og i det her sne vil jeg gerne finde en ulv, og på det her sne har jeg ikke fundet nogen ulv. Jeg har lige fundet en ko, den skal med mig hjem og bo. Skal jeg lave Dangerous Guy og hoppe hele vejen ud der? Så Mads, jeg er snart hjemme. Okay. Jeg er snart ude på havet og sejle. Når du kommer hjem, kan du så ikke også lige sove? Det vil være rimelig mørkt herude. Jo. No. Det er mørkt på havet, fordi jeg er så småt begavet. Ved hvad? Det rimer over er sandt. Du har lige slået dig selv i sang. Nu bliver jeg tykke i en fed rytme. Kom nu, dit dumme æsel. Ind med dig. Dum æsel. Kan du egentlig høre, når jeg tykker? Ja. Nå, det var godt. Ja, kom nu. Kenneth, sov. Ja, sov, kom Kenneth, sov. Sov, sov, sov. Kenneth, sov. Ej, min computer har lige ristet resten af en madpakke. Er det godt eller godt? Det er skidt. Altså, hvad mindre du godt kan lide at spise varm kødpølse. På du har virkelig gjort det. Hvad har jeg gjort? Ødelagt skiltene. Så. Hvad er det for dag? Tilfreds? Ja. Okay, Kenneth, prøv at se pisse mig, jeg er i gang med noget meget sjovt. Okay, jeg skal lige tømme nogle ting. Du kan faktisk godt tage en fiskestang med, der er sådan en sø her i nærheden. Ja, jeg tømmer lige mit inventorium. Da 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 da. 1, 2, skal jeg have nogle pinde. Pinde, der var to pinde der, skal jeg have nogle flere pinde, der var en sådan der. Jeg laver en fisk, som så skal dræbe dig. Nej, hvad fanden var det? Jeg laver bare en fisk. Nej, jeg fanger en fisk. Så Mads! Oh shit! Damn! Var du at drukne mig, eller hvad? Nej. Hvis du prøver eventuelt at kigge hele vejen tilbage, ikke også? Så er det alt, mig, jeg har sejlet. Og hvis I undrer over, hvorfor jeg ikke lige talte der, så er det fordi, at jeg var lige i gang med at søge, hvor man fandt ulve i Minecraft 1.2.
7.4, og det fik jeg ikke rigtig noget ud af. Du gør ikke, du, Kenneth, du gør det ikke. Kenneth, gør hvad? Du slagter ikke min båd af en fiskestang. Jeg skal bare lige først fange dig, ikke? Du gør dagen det papir. Ikke. Kenneth! Kenneth! Jeg kan ikke fange dig. Der er en TP til mig, lige om lidt fanger du mig. Der var faktisk rigtig tæt på. Oh, dodge! Kommer der en ø forud egentlig? Stop så med det der! Du giver mig stress. Jeg kan ikke fange dig, Mads. Det burde du vide. Hvor fanden er du henne? Og der er du. Ah, damn, du får forbier. Oh shit. Kenneth! Jeg kan se en fiskestang lige bag mig. Jeg ramte dig, men ikke båden. Det er min store chance. Er dit navn også Paul Squid? Kan du ikke slå op, hvor man kan finde ulve i Minecraft? Det har jeg prøvet. Jeg kunne ikke finde noget. Bare søg på. Jeg har fundet en svamp. Eller en sump, ikke en svamp. Der kommer rent faktisk noget produkt. I can't catch you. Jeg fandt en svamp, som godt nok var lille. Der er også meget okay. Jeg går i land og fisker rigtigt. Der fik jeg lige en lægspark mere. Også mig. Så gør fordi vi har loadet så mange chunks på serveren. Wow! Nej, min båd gik i stykker. Nej, dumme. Dumme åkander, det gjorde noget, som ikke engang jeg kunne gøre. Jeg blev overgået af en åkande. Og den kan ikke engang gå. Den kan ikke engang gøre noget som helst. Den kan bare stå der og... stå der. Krise! Nom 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 nom. I'm right behind you. Da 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 da. Det er rent faktisk snart ved at være tid til, at vi skal stå. Nå. Lad os lige blive ved med at lede. Nu er vi i en tiger biome, eller hvad den hedder. Tiger... Nej, vi er stadig Extreme Health Watch. Det er jeg sikkert en tiger. Hvis vi bare kunne finde en biome med sne i. De her mørke biomes med sne i, det er den, der plejer at være. Og ikke bare sådan skide Extreme Health. Bare sådan Extreme Pills. Så kan vi ikke bruge den til noget. Den her 1.7 ting med altid miste mad, ikke også? Hader det. Jeg har fundet et fladt areal, fordi jeg er blevet split og ravende gal. Jeg har også fundet en ruin. Ned med dig, Kenneth, ned! Hvad? Jeg prøvede at ramme det, der gik bare ikke så godt. Messi, kom lige herover. Mit navn er Bob, og det der er Paul, og du er en kæmpe, stor, tyk, fed, grim skov, eller hvad? Nå, jeg faldt ned i den her lavine der ting. Lavine? Du ved ikke, hvad jeg mener. Overhovedet ikke. Den der ting, du sagde, du ville skubbe mig ned i. Ja, lavine. Ja, hvad med den? Faldt du ned i den? Ja. Hvad laver du så ned i den, var Kenneth? Har den... NEJ! Faldt du også ned i den? Nej, jeg kom bare lige til at fylde hele min inventory med både. Skulle det være en anden gang, du havde lyst til en båd, så er jeg klar. Parat! Det er ikke godt. Jeg vil ikke dø! Jeg vil ikke dø! Heal mig lige, Mads! Nej. Mads, heal mig lige! Kenneth, heal mig lige! Du spiller survival din. Det er kun sådan, man kan gøre i Battle Dome. Du kan TP til mig, skal gøre det. Healede du lige dig selv? Kenneth! Jeg skulle døende her, mand. Der er...
Så er rigtig mange zombie efter mig. Lagspike. Nå. No. Men jeg tror, det ved, at vi skal til at sige for folk. Tak fordi I så med i dag. Jeg har fundet en strand. Ja, yeah, vi ligger på stranden, og ja. Yeah. Og der ligger vi bare. Nej. Nå, men jeg vil sige tak fordi I så med alle sammen. Min Josh og Kenneth spiller ude. Ses en anden gang. Glem ikke at give en like, hvis I godt kan lide, og gerne vil se mere af den her serie. Subscribe, hvis I gerne vil holde jer opdateret på de videoer, der kommer. P.S. Jeg uploader videoer dagligt. Så ja, yeah, tak for jer som altid. Min Josh og Kenneth spiller ude. Farvel. Kenneth? Ja? Kan du huske, hvad du siger, efter jeg har sagt farvel? Farvel? Ja. Tak for simpelthen, min Josh og Kenneth spiller. Min Josh tilbage med Kenneth spiller. Der er bonus i en klip, what the fuck. Vi fandt lige en ekstra billede, hvis vi har gået lige det næste par blokke her op ad vandet. Ja. Yeah. Det betaler sig virkelig. Hvad? Det betaler sig. What? Jeg tror lige, jeg har fundet en blacksmith. Nej. Det havde så åbenbart ikke. Hvad vil du trade? Du vil trade din død for 19 kul. Væk med dig. Nej, du dræbte ham. Nej, han hoppede selv ned. Der siger du det. Ja, det er det, vi gør. Nogle bøger herinde. Og ved I hvad, jeg tror rent faktisk, den her vildes også er uden en blacksmith. Villagen, eller villagersne, som er bare, hvad har vi gjort dem? Det ved jeg ikke, men jeg tager deres bogreoler. Det er klar, jeg. Er du også i gang med at hakke bogreoler? Ja. Nå, så er det to biblioteker. Jeg ved, hvad man skal kalde dem. Nå, bonusen klippet er slut, og tre amaraller for en bookshelf. Nå, bonusen klippet er slut. Tak fordi I lige så det her bonusindklip. Lalalala, prøv igen. Farvel alle sammen.